Hallo YouTube, og velkommen til episode 13 af min Minecraft Let's Play sæson 2. Yay! Anyways, jeg var lige nede og mine en lille smule. Jeg har ikke minet meget. Meget lidt, faktisk. Fordi vi skulle bruge noget mere af det her shask her, for at få brugt den her. Der skal vi have de her sådan soul shards ting, eller kasser, eller hvad fanden det var for noget. Og dem skal vi lave med blokke, og det kræver glas. Og jeg mener, jeg har glas. Hvis jeg ikke har glas, så laver vi bare noget. Glass panels, glas der. Jeg tænker, 8 burde være rigeligt. Så 8 af dem. Det var ikke sådan, man gjorde åbenbart. Vi skal bruge blokkene her, men den vil have glas. Clear glas. Okay, fint. Så gør vi det vel sådan. Så skal vi bare have en farve, der er gul, altså. Du burde blive gul. Den her rundt om gul ind i, og spørgsmålet om det så er den eller den anden af dem. Vil du laves nu? Ja, nu vil du gerne laves. Og nu kan jeg ikke lave dig, fordi vi skal bruge noget andet. Hvad er der? Det er soul dust, man. Fuck! Sikkert soul sand, det kommer ud af. Hvis jeg skulle komme et godt gæt. Fandt jeg overhovedet soul sand et eller andet sted? Jeg har ikke meget soul sand. Okay, jeg gætter på Maceratoren. Jeg håber på Maceratoren. Også kaldt den Polarizer. Soul Sand Dust. Det ser forkert ud. Ja, det er helt sikkert forkert. Smooth Soul Sand skal ind i den der. Ind i en furnace. Og den laver vi den der. Vi skal brænde det igen. Nu prøver jeg lige at se, om det her virker. Ellers så brænder vi lige Soul Sand i stedet for. Sådan der. Vi prøver lige at se, om det virker. Jeg er simpelthen sikker på, at det ikke gør, fordi det ser helt forkert ud. Ja, det tænkte jeg sgu nok. Fuck! Okay, fuck det. Så brænder vi det. Jeg kunne bare se, det så forkert ud, da jeg tog det op, mand. Okay. Så det skal brændes og brændes igen, så får vi det så dusten. Okay. Så den ligger jo lige væk. Hvad hedder det her, det bliver til? Dem har jeg faktisk masser af. Dem har vi jo lige der. Kan jeg så macerate dem her? Til soul sand? Nej. Stop. De har tons af det lort. Hvordan bliver du så til dust? Nej, nu skal du altså holde op. Hvordan bliver du til dust? Polarizeren laver den der. Og den her, den skal så blive til dust, eller hvad? Smooth soul sand. Hvordan laver vi smooth soul sand? Det gør vi med soul stone. Okay, fint. Soul stone, det er... Har jeg soul stone? Cobble soul stone. Oh my god, man. Der er alt for meget soul dit og soul dat nu, altså. Bare for sjov. Kan jeg smadre dig med det samme? Nej, det kan jeg ikke.
ind i den her bliver til Smooth Soul Sand. Eller Soul Stone hedder det. Smooth Soul Stone. Og hvor skulle du så hen bagefter for at blive til pulverpis? Så skulle du i hvad? I brænderen igen? Okay. Så nu brænder vi der lige ned, så vi har 8 ærter. Så prøver jeg lige at brænde der igen, se hvad der sker. Får jeg så dust nu? Nej, så bliver det til smooth. Smooth? Og så skal det vel brændes en gang til. Hold da op, mand. Det er en smule mere besværligt, end jeg havde håbet på. Kom nu for fanden, så jeg kan se, om det virker. Og så brændes igen. Ja, det virker dumt. Wow. Okay. Det er ikke så fordi det er besværligt, det er bare... Det er bare spild af tid i forhold til, hvis man bare kunne putte det ind i polarizeren, som er det, der er beregnet til, men det er fordi det her mod her ikke ved, at man har en polarizer på det andet mod. Så. Og det mod her bruger ikke det mod. De arbejder ikke lige sammen med den her opskrift. Desværre. Det ville have været fedt, hvis de gjorde. Okay, så nu når vi har 8 af dem, så kan vi lave... Meget let af det her pisglas, fordi det var vist bare sådan her, eller sådan noget den stil. Eller også var det kun i siderne. Åh, oh, flot, du er ikke den, der blev ramt. Yep. Det gav os præcis 2 blokke. Og så kan vi lave 1 af dem her. Vi skal bruge 4. Så jeg skal bruge 3, 6... Kæft, jeg skal bruge mange, mand. Og jeg skal bruge mere glas. Jeg skal bare bruge 3 mere. Men jeg kan ikke nøjes med at lave 3. Jeg skal have 8, for der skal jeg ikke farve dem. Og en gul blomst, det der. Sådan der, og så det her rundt om, og sådan der. Nå. Hvad siger dag og nat herude? Det siger nat, tror jeg. Det er i hvert fald godt på vej til nat. Eller dag, en af tingene. Vi er på vej til dag, så det er super. Nå, men mens den der lige opbrænder, så kan vi lave en campfire mere. Det vil den gerne have, og nogle flere af de der fucking ting, vi skal bruge. Så vi finder en seng hurtigt. Der har masser af seng. Jeg siger altid, at jeg har masser af seng, men jeg kan aldrig finde dem. Ja, jeg er sikker på, at jeg har masser af seng. Jeg ved bare ikke, hvor de masser af seng er henne. De er i hvert fald ikke her, hvor jeg leder. Skal jeg virkelig lave senge? Jeg skal ikke andet bruge det der. Når vi vil lære herinde. Jeg mente sgu da, jeg havde senge. Nu måtte jeg lige der senge. Super. Okay, så skal vi lige bruge... en sort plante her. Et eller andet sted. Det må bare være dig, tænker jeg. Bliver til sort, og så putter jeg den her ind i. På den rigtige led, så kan du finde ud af det måske.
Fordi du ikke er blevet helt sort endnu. Grå, sådan der. Så skal vi lige bruge sæben, den mener jeg, jeg havde liggende her. Så vasker vi lige en seng. Hvorfor kan du ikke finde ud af at klikke den derop? Sengen er nu vasket, og så skal vi lige gøre den grå. Sådan der. Vi vil stadig ikke stable. Nå, og vi skal lige have noget mere af det her over. 3. Sådan der. Masser af 3. Og det skal så blive til trapper. Så tager vi lige og samler det her. Herover. Putter det derover. Sådan der. Så. Adskilt. De ting, jeg lige står og laver. Så vi skal have nogle trapper, fordi det vil den gerne have derover, så det får den sgu. Jeg ved ikke, om den vil have loks også, men det får den alligevel. Den vil have flere trapper og campfire. Okay, vi laver flere trapper. Nu har jeg trapper nok. Så skal vi have det der skide campfire der. Hvad fanden var det, jeg lavede det? Campfire. 3 sticks og sort kul. Okay. Så et stykke kul. Et par sticks. Og så burde de kunne lave det. Jeg laver et mere. Og så løber vi lige ud til ham herude og giver ham det, sådan så han er glad, så han kan komme i gang med at bygge. Så vi kan få endnu et hus færdigt. Burde jeg lige teste egentlig? Nu når jeg ved, han mangler det. Vi tester det lige. Jeg skal lige prøve nogle forskellige ting her med de her huse. Den første ting, jeg godt lige vil prøve, det er, hvis jeg bytter hans kiste ud med noget andet. Den næste ting, jeg gerne ville teste, var, hvis det var, at jeg byttede den ud med noget, der var langt større, end hvad modden normalt har. Nu vil jeg lige teste, hvor meget jeg rent faktisk kunne fuck med de her huse her. Mere sådan, så jeg ved grænsen, hvor den går hen. Fordi jeg ved, at jeg kan pille blokke ned uden problemer. Det generer den jo ikke åbenbart. Men hvad kan vi ellers gøre? Hvor meget andet kan jeg fucke op i deres hus? Uden de brokker sig. Jeg skal have noget jern. Jeg har jern på mig. Så jernchest. Nej, ikke sig det, måtte ikke er på. Det mener jeg ikke seriøst, vel? Det har bare været i alle modpakker, jeg overhovedet har spillet, hvis Iron Chest ikke er på, ikke? Det virker så mærkeligt. Det er den kraftedme, ikke? Så Iron Chest er ikke på. Okay, det er noget lort. Er der et alternativ? Skal lave et stort skib? Det er nok ikke det, jeg leder efter. Ej, jeg mente bare helt bestemt, at... Hvad fanden er det? Slash? Jeg var så sikker på, at det var på. Okay, hvad fanden gør jeg så for at lave en stor kasse? Hvordan laver jeg så en stor kasse? Hvis Iron Chest ikke er på. Så jeg lige prøver at komme op med her nogle idéer til, hvordan jeg eventuelt kan gøre det.
tror ikke på, at den her er større på nogen som helst måde. Den der, den tror jeg bare er en dobbelt kiste af en eller anden art eller noget lignende. Ej, jeg var helt sikker på, at det der iron chest var på, men hvis det ikke er på, det kommer til at genere mig. Nå, okay, hvis iron chest ikke er på, det er egentlig okay, så det finder jeg sgu ud af. Vi kan stadig prøve at fuck lidt med den herovre. Jeg skal lige skal se, hvor meget jeg må lave om ind i hans hus, og om man stadig registrerer tingene. Fordi den her, jeg tror, det er den her gør moddet, ikke? Jeg tror, den registrerer, hvor det her bord står, men ikke nødvendigvis, hvad det er, der står der. Eller også så registrerer den, bordet står, eller der er nogle borde herinde, men ikke registrerer, hvad bordet er. Så der er nogle forskellige tests, det godt, det vi laver. Den ene er, jeg vil godt tænke mig at sætte en kiste her rent random, og så smide nogle af de ting i, han beder om, han godt vil have det over. Så han vil gerne have det her. Så hvis der står en ren random kiste, kan du detekte, den er der? Det virker ikke sådan, fordi sidste gang, der instant gik han over til den. Så hvis jeg flytter det hele over til den her i stedet for. Så det nu er sådan en her bench, der står her. Kan du detekte den? Nej. Så den detekter ikke benchen, der står her, som den teoretisk set burde gøre, hvilket er en del af moddet. Så det efterlader mig med teori nummer 2. Det efterlader mig med at sige, at den her, det er den, der er locked til, hvor det er, han har tingene hen. Så hvis jeg tømmer den her, over i dem herovre, skal jeg lige passe på, at jeg ikke tager det, jeg ved, han går efter. Den kan også godt gå derind. Så nu er den tom. Hvis jeg så river den ned og placerer en kiste, kan du så se, at kisten er der? Hvis jeg giver dig en seng. Jeg ved, han har bedt om en seng. Henter du sengen? Det virker ikke, som om han reagerer på den. Så jeg tror kun, den virker med dem her. Det kan også godt være, at han slet ikke reagerer overhovedet. Work. Han har heller ikke bedt om den, kan jeg sige. Jeg prøver lige noget her. Nu sætter vi den der i der. Og så prøver vi at smide de her ting herover i. I could help you with that. Fordi nu står de teoretisk set forkert. Og da han ikke har reageret på en skid endnu. Best work for you. Work. Så går jeg ud fra, at enten så har jeg lige smadret den derovre, så det ikke virker. Eller også kan jeg ikke se den. Men nu lader jeg lige spillet opdatere og se, hvad der sker. Fordi den burde have en seng, uanset hvad. Og jeg har stadig campfire, det kunne være, at jeg skulle sætte det ind. Så kan jeg sætte ind sammen med sækken. Se om jeg har fået smadret den på en eller anden måde. Han er gået. Spørgsmålet er, hentede han sækken? Nej. Han hentede ikke noget. Jeg smider tingene over i den der, så håber jeg det på, at han henter det der. Lad os se, hvad der sker. Han er sikkert gået over for at sove. Nu hvor de har sovet, så kan det være, det virker. Han kan ikke se.
Han kan ikke se dem endnu, og han har ikke requestet dem endnu. Jeg tror ikke ham der kan se den. I'm going to do my best work for you. I could help you with that. Okay, så hvis jeg nu går over til ham herover og deleter hans messages, så han laver nogle nye. Så nu går jeg til cancel, cancel, cancel. Så beder han om nogle nye ting. Work, work. Ja, for nu tror han, de er der nemlig. Spørgsmålet om, det han nu kan se, de mangler. I could help you with that. I'm going to do my best work for you. Han har bedt om dem. Spørgsmålet er, om han... Han beder om... Ja, nu kommer han sgu med dem. Hvor henter han den fra? Han hentede sengen herfra. Han har ikke hentet campfire eller noget af det andet. Så de kan ikke se den herovre. Så kan jeg skifte den her ud. Man kan ikke, der er dobbelt. Nu med vilje ligger jeg tingene i den her kiste, skal vi se engang her. Lidt blandet. Bare lige for at se om han kan hive fra alle kisterne af og se om den er dobbelt. Så hvis nu gør jeg sådan der. Og så ligger campfire hernede på. Spørgsmålet er om han kan registrere det. Nu når jeg har skiftet ud min kiste. Nu regner det selvfølgelig, så nu arbejder de ikke. Men nu lader jeg lige den der stå, bare lige for at se, om han kan se det i kisten. Det er lidt af en test, kan vi kalde det. Hvad er det, jeg skulle tilføje det her lort her, jeg ikke skal bruge? Ja. Nå, lad os gå tilbage til maskinbyggeriet. Det var bare lige for at se, om jeg måtte shift testet sådan ud, eller om den kun kan se de der racks der, eller om den er... tager det for position, fordi hvis den tager det for position af, så tror jeg rent faktisk, det kan lade sig gøre for mig at, at lave noget, der er større i inventory. I hvert fald lidt sats. Okay. Vi kom til at skulle lave de her blokke ud af det her lort her. Og vi skulle ikke bruge det her pulver, vi skulle bruge det pulver, jeg er i gang med at lave herover. Som stadig er i gang, fordi den skal igennem flere processer jo. Nå, men hvad med jeg lige skipper ind til at hvad det hedder, den er færdig med at køre det her igennem. Så. Back in a sec. Super, vi er snart ved at være igennem det meste her. Det tog sin tid, lad os bare sige det. Vi går lige herover, og så tager vi lige en lur. Og så er det nu dag igen. Okay, vi skulle lave dem her om til blokke. Og så skulle vi lave dem her. Og vi kan få 4 af dem. Så kan vi om ikke andet få et seat. Jeg ved ikke, om den opbruger dem alle sammen, men det har jeg sådan lidt en fornemmelse, at den gør. Så når jeg putter den her, jeg kan ikke putte flere ind i. Jo. Nej. Koster det 8 per styk? You gotta be kidding me.
Wow. Det bliver dyrt. Den havde jeg ikke lige set komme. Det havde jeg ikke lige set. Det var det. Fuck. Hvad for nogle seeds var det ellers, jeg skulle bruge til at lave dem dag? Der var garanteret andre ting, der skulle bruge den her, var der ikke? Jo, det var, hvis jeg skulle lave kul seeds, så skal jeg også fylde dem op med kul. Og den giver 10 af styk. Åh, hvad? Og jeg skal bruge en fuld en af dem. Det var den her, der skulle bruges her. Ja. Den skal have helt op til max-randen, mand. For at lave et kulseed. Ja, det er for at lave Wither Skeleton. Okay. I guess. Vi kunne godt lave en Wither ting, men det var ikke lige det, jeg ville have. Jeg ville bare have en kul en. Jeg vil bare have kul. Jeg vil bare have dem her. Kulseed. Så det er bare grøn og dem her. Oh my god, man. Ah, ja. Vi lærer noget nyt hver dag her. Så en masse af dem her, og de her fucking frø. Bare for sjov, hvad var det, vi skulle lave for at få dem her? For at få det seed her. Slime jars. Og der får vi 50 af gangen. Der skal jeg bruge 12 slime, så jeg skal bruge 12. 24. 32 slimes. Wow. Men før det, så skal jeg have sådan en her. Nå, vi gør lige sådan her først, fordi det giver åbenbart en et seed. Og det seed håber jeg eddermame, at det seed, der laver noget trylleri der. Har jeg de der skide ting? Nej, det har jeg ikke. Har jeg ikke mere dirt? Så skulle da jeg havde mere dirt. Nå, det havde jeg så åbenbart ikke. Hvor er den der dumme krystal hen? Har jeg ikke lagt krystallen hen? Ruder jeg allerede så meget, at jeg ikke kan finde min krystal. Der var krystallen. Og den der. Og jeg har ikke noget dødt hen. Vi skal også lige kigge på det der, hvordan vi lader et seed på det. Og jeg kan se her, jeg har også nogle ekstra til at lave potter med. Hvilket er lidt vigtigt. Og har vi ekstra kister liggende? Det har jeg ikke, så dem skal vi også have lavet nogle af. Så der kan vi lige tage det her træ her. Okay, lav nogle kister. Lav dem lige om, tak. Tag den her krystal i midten, og lige det hurtigt lave en... Der er helt grøn. Kan vi så lave den her? Den laver vi med de røde af dem. Så det burde være relativt nemt. Så hvis jeg lige gør sådan her, så får vi nogle flere grønne. Så burde jeg have råd til at lave 4 røde. Og noget glowstone. Så lad os lige starte med at lave den, fordi den får vi helt sikkert brug for. Fordi at, jeg synes ikke, der var særlig meget glowstone dernede, da jeg lige kiggede. Så. Lad os lige putte de 4 her op, plus 4 glowstone.
Og så den der inde i midten, ikke brød. Sådan der. Så er den om ikke andet lavet. Så skal jeg ikke til at overveje, at jeg har et problem med det. Nej. Så skulle vi lave en... til enden her. Har jeg ikke flere potter? Har jeg ikke nogen pots? Der har jeg så meget heller ikke. Kører skide godt lige nu. Dem der... Hvad nej, det kunne man ikke mere, det rigtigt. Nej! Der. Oh my god, altså. Okay, væk med dig igen. Okay, bare fordi det er dumt, ikke? Kan jeg lave et... er det noget? Nej, det er ikke en ting. Use, kan jeg få dig til at blive til en... nej, det kan jeg heller ikke. Nej, så er det vel fint. Okay. Lad os se engang her. Vi har glowstone og den der. Vi har de der to. Hvad skulle vi ellers lige have? Vi skal have en juice på den der. Så går vi lige herover og kigger en gang. Vi kan lave det der seed, det der seed. Flower seed, chicken seed. Jeg føler ikke lige for, at vi skal lave kyllinge seed, ko seed, pig seed, kul seed. Så det er kul og grøn, og det der lort inde i midten. Okay. Så denne her, den der, og så kul. Har jeg ikke noget kul på mig? Simpelthen engang, forsvinder alle mine ting, eller bruger jeg dem, og så glemmer jeg at have brugt dem. Nu fatter jeg nogle gange for trykket dobbelt. Det er skide irriterende. Lortemus, lortemus. Okay. Så 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Og den i midten. Og så er den lavet. Så har vi også kulsit. Så skal jeg have noget jord. Og der går vi med det højeste jord, jeg kan komme af afsted med, tror jeg, den her gang. Det skal ikke sidde og skifte lortet hele tiden. Og så undrer jeg mig lidt over, hvor fanden er alle mine potters blevet af. Jeg burde have flere af de der pot-ting. Jeg har flere af dem her, men det giver mig ikke flere potter. Det vil egentlig godt være, at vi skulle også kigge på, om vi kan lave redstone seed, mens jeg nu alligevel er i gang. Så redstone seed, hvordan helt nøjagtigt laver vi dig? Det er det orange, og så redstone. Dem har jeg ikke. Hvad med guld? Guld bliver lavet af blå af dem. Ja. Altså, guld er mere værd end en jern, siger det her spil her. Jeg er ikke enig. Men sådan er det. Så lige gør sådan der, så får vi nogle flere potter. Så skal vi have fat i, det vil sige den der, og så var det sådan noget lignende det her. Og så skulle vi have nogle hoppers, det var noget lignende det her, plus en kiste. Dem her lagt sammen. Så gør vi sådan der. Så lige tager og trykker herover, siger pots. Vi mangler sjovt nok mere af dem. Nå, lad os få sat dem her op til starten. Nu når vi har lidt mere dirt også. Lige om lidt forhåbentlig. Jeg er ikke lavet det endnu, men jeg laver det. Lige om et øjeblik. Fordi jeg vil gerne se, om jeg lige kan presse den op, så den lige bliver
lidt højere. Og hvorfor går jeg hele tiden over til crafting table, jeg har i hånden. Okay, så krystal ind i her, dem her ude siden, giver mig flere grønne. Den her giver mig flere røde. Flere grønne. Flere røde. Og så er de blå. Jeg kan lige præcis få en mere, hvis jeg vil det, så går vi op i rød. Men så har jeg ikke råd til jorden, så det vil være rigtig dumt. Så nu har vi noget jord her, det er sådan noget grøn jord. Vi kan godt gå med noget andet jord også, sådan der. Så jeg tænker, at den der lige bliver blå her, det bliver denne her, denne her, denne her, denne her. Så det er tier 4. Har vi tier 4 frø? Nej, det har vi ikke. Men sådan er det. Vi går med grøn jord her, grøn jord der, og grøn jord der. Så nu har vi jord dem alle sammen. Så engang her, vi ser den her ind i der, det må den sgu ikke engang. Okay, så du må ikke plantes på den jord. Må du plantes på grøn jord? Nej. Nå. Hvorfor må du ikke det? No, jeg må ikke putte dem i hopper ting. Nede. Lorterøv. Kan du plantes? Kan du overhovedet plantes? Nej, du kan slet ikke plantes. Ah, så er det bare sådan en opgraderingsseed, ligesom de andre. Lort det seed. Nå, okay, jeg fandt faktisk den kasse, hvor jeg har lagt alt det lort, jeg ikke kunne finde. Hvad skulle du meget gøre med? Glæder mig til det der ME-system, så skal jeg ikke... Så forsvinder hele det her problem her, det er ud af døren. Nå, anyways, vi har nogle tomme potter, og vi fik plantet noget mere. Så den her, den kører nu kul. Jeg havde lige håbet på lidt mere spændende ting, jeg kunne plante. Nå, hvad skal vi ellers plante? Vi skal have noget kover, tænker jeg. Så lad os se, om vi kan lave kover. Seeds. Vi har ikke brug for nikkel. Jeg har ikke brug for tin lige nu. Jeg har dog brug for kover, og jeg tror, at kover bliver en vigtig ting. Så lad os tage 4 kover ud. Sølv seed, hvorfor ikke? Vi skal definitivt have et seed til det her, og vi skal helt sikkert også have et seed til diamant. Osmium, det er jeg sgu ligeglad med. Guld skulle vi have et kover, et til os. Og bly er jeg ikke helt ligeglad med. Så lad os se, om vi kan få lavet seeds til alle dem her. Det vil sige, at vi leder efter noget, der ikke er helt umuligt for os at lave. Så lad os lige starte med at samle alt det grønne sjask herind, som jeg skal bruge. Så tager vi alt det her ud igen. De her seeds her. Og den her krystal. Lad os se, hvor langt vi kommer op. Så at starte med finder jeg lige ud af, hvad vi skal rent faktisk skal bruge til den, tænker jeg. Det er måske en meget god sted at starte. De her skal kun bruge de orange, så den kan vi allerede lave, så den skal kun bruge de to der. Så lad os bare lige starte med at lave det, så er det lavet. Så 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, og ind i midten. Sådan, kover er done. Så sætter vi den sgu lige over med det samme, så ligger den ikke og fylder. Bum. Så kigger vi på den næste. Det er så sølv. Og sølv bliver lavet af de røde. Så lad os lige knalde en af dem her op på rød, så vi har nogle flere af dem. Det er så grøn,
så knalder vi dem her på rød. Vi tager lige lidt flere. Sådan der. Jeg tror faktisk ikke, vi skal bruge grønne i øjeblikket, så lad os bare fyre det helt op til den her. Det er en rød. Så vi skal have 4 mere. Så får vi 4 røde. Det vil sige, at jeg kan nu lave sølv. Eller det er sådan set ikke røde, det er orange. Sådan der. Sølv bliver nu lavet. Så har vi et sølvseed. Så prøver vi ham her. Hvad skal han bruge? Han skal også bruge rød. Så det er også en mulighed. Så 4, 4, 4 og 4. Det er så den her. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Og ham der inde i midten. Se, nu kommer de dyre af dem, ikke? Så denne her skal bruge de røde. Det er steppet langt derop i røven. Så den her, den bliver til hvad? Orange, ikke? Og fra orange af, der går vi garanteret op til rød. Nej, der går vi til blå. Okay. Så der kom vi ikke så langt. Så den hedder grøn, rød, nej, den hedder sådan her. Så teoretisk set, så kommer den først helt derovre. Og hvad synes den her så, den skal bruge? Også de røde. Ej, men det er fint nok. Vi kommer til det. Vi får flere og flere af de her grønne her, så... Jeg kunne teoretisk set gå og plante en mere i noget af det her bedre græs herovre. Bare lige for at få lidt flere af dem. Sådan der. Altså, vi kommer der op af. Der er ikke nogen tvivl om det. Så. Og alt det her, det kommer til at blive koblet til et ME-system, som autocrafter der. Det bliver super. Og så skal vi have større farme, fordi vi skal jo ikke kun have så lidt her, som jeg har lavet her. Det her, det var bare til at starte på. Lige for at komme i gang. Fordi de samler jo seeds ind, og det tager lang tid, før seedsene kommer. Så. Og jeg tænker, at jeg laver en farm med de her kasser her, eller sådan et eller andet. Det ved jeg sgu ikke. Kom, vi bare laver en farm med de her kasser her. De er billige, de koster ikke noget strøm eller noget som helst. Vi skal bare finde en måde, den kommer ned i tingene på, sådan så jeg ikke skal have et rør til hver enkelt af dem, men et eller andet andet. Det finder jeg ud af. Det bliver senere projekter. Vi kan jo selv fylde hele taget op med de her blomster her. Så vi bruger alligevel ikke taget til noget lige nu. Eller det kommer vi jo. Ej, for det kommer vi jo nok til. Ja, så vi skal nok ikke fylde taget op med dem. Det ved jeg ikke. Det kan stå i en kælder et eller andet sted. Eller skal vi bruge hele hjørnet hernede, eller sådan et eller andet dumt til at have blomster på? Det finder vi ud af. Det er senere problemer. Nå, anyways, YouTube, det var alt for den her omgang. Jeg håber, I har hygget jer. Så hygge jer på YouTube.